Wir hängen zusammen. Na ja, ich nehme Seele. Dann skadet hårdt. Blåden er i hvert fald elendig. Og skytten. I got the Hydra. El Hydra. Spawner den ikke her, så den spawner over på den anden side. Den ikke her. Spawner over, ja. Ja. Du bare tager en Lort, jeg skjolde her uden når jeg bakker. Nej. Det er bare sådan noget, der er typisk. Du drømmer. Fordi man har så mange garager. Nice. Oh, Grumpy er off radar. Den kommer op til ham her. Så der er op til ham på en bedre måde. Fuck, han var heldig ham der, mand. Nå, lige at gå i passiv, inden du kommer. Jamen, det er min hydra, jeg skal hente. Lad du græde. Pis. Oh no. Så er man ikke lige opmærksom på 2 sekunder, så kan du shoot. Bud. Så for helvede. Flyv, mand. For et bit slap med en blød pot. Dunk. Det er med bare kom ind, kan det. Hej du. Fuck. Ja. Ah, du fik ham. Ja. Lol, jeg fik ham igen. Nice. Jeg fik ham, da han faldt. Nice. Nice. Åh, fed. Jeg skulle lige til at ramme ham. Og så skyder du ham. Så sigter jeg bare lidt længere ned. Puja. Kom nu, politi. Skyd mig. Skyd mig. Skyd mig. Skyd mig. Sådan. Dygtig. Jo. Skyd jer. Ja. Hvorfor flyver han stadig rundt i syv, eller? Så det. Yep, damn. Triple kill. Det er fuck af, polis. The fuck? Hvor er skilt? Come on. Too slow. Goddag, lysegrøn. Vil du gerne dø? Det vil du gerne dø. Vil du gerne dø? Jo da. Vil du gerne blive sådan en missil lige in your face? Goddag.
Nå. Det siger han også, når jeg kommer på min opførsel. Så. For jeg kan finde ud af at styre det lort. Easy. Sniping with the fucking air. Hex confirmed. Damn, du skal lige slå aimbot fra. To sek. Så han tror han er. Ved mig jo bjerg han en dag. You be what? Fuck din minigun. Kraftede væk, tror du, skal komme her og spille smart. Nej, det var Fabian. Det var Fabian, der lige skød til mig. Det lyder lidt harmløst, når du siger det. Jeg elsker de her gamle og barberende. Du skyder bare. Jeg er under broen. Der var en kigge. Au. Du skyder ham på et træ. Fuck, man kan se en frontline der. Oh my fucking god, man. Så glemmer jeg at få skud på den store sniper. Jeg skal slå til Marksman Right. Syrix. Jeg skød hende. Hvad fanden gør du det? Hvad skød? Det er nok så der. Det hjælper ham. Det hjælper ham. Ja. Han er ikke der, skulle tilbage med ham. De ryger altså også bare efter dig. Så vil jeg hjælpe dig. Er det rundt også? Ja. Kan, hvor mange missiler er der lige i den ting der? Der er 30. Stop. Og når de ryger så hurtigt ud af den. Står han bare der i et åbent, han, fordi han ja, kan... Ja, han står oppe på taget. Du burde næsten kunne se ham. Kan du se det fra mig? Nej, han går bare rundt. Jeg kan ikke se det, fordi lyset der, det er... Står, han gemmer sig bag den hvide bygning her. Du er lige til at komme ud. Giv mig en RPG op mod det der ventilations... Problemet er, at jeg kan ikke se, hvor han er. Hvor er jeg? Okay. Der er døde han. Når du har solen. Ja.